Tele2 og Danica Forsikring præsenterer Vejret. God aften. Det har været en blæsende og regnfuld aften, og eftermiddag som endte også. Og det hele stammer fra det lavtryk, der i dag lå her øst for Island. I løbet af dag og i nat, så vil det bevæge sig længere mod øst. Det er også det, der har givet en del sne, ja, endda snestorm i de norske og svenske fjelde. Det har til gengæld så givet en masse sne her op til påsken, så hvis I skal derop på påskeferie, så glæder jeg til det. Her i løbet af i nat og i morgen, så vil det klare op over Danmark, når lavtrykket bevæger sig længere mod øst. Men først lige her i eftermiddags, der var fronterne kommet ind over landet med en del regn. Det regnede endnu ikke på Bornholm, men det kom over til jer der ved en 6-7-tiden. Ud på aften eller de tidlige aftentimer, så begyndte det efterhånden at klare op her i den nordvestlige del af Jylland. Og den opklaring, den skal så her i løbet af natten brede sig til det meste af Danmark. Men først på natten her, der kan det stadigvæk regne lidt i den sydøstlige del af landet. Temperaturen vil ligge omkring 3-5 grader, og så bliver det blæsende, vi får en stiv til hård kuling fra sydvest og vest. I morgen fortsat blæsende hård kuling i den vestlige del af landet, og i den nordlige del af Jylland måske vindstød af stormstyrke. Temperaturen vil ligge mellem 5-8 grader. Der kan komme nogen sol, men der vil også kunne komme nogle regnbyger. Og påsken den bliver meget blæsende. I hele perioden får vi en frisk til hård vind fra en nordvestlig retning. Om fredagen der kan der måske også komme nogle regnslud eller endda havlbyer i den sydvestlige del af landet. Den pæneste dag ser ud til at blive lørdagen, hvor der kan komme en del sol. Og så kan vi se, det bliver lidt lunere i løbet af perioden. I må have en rigtig god påske. På gensyn. TV2 og Danica Forsikring præsenterede Vejret.